Velkommen til Palm City Family og Golf Resort. Et af Europas mest storslåede investeringsprojekter på toppen af Danmark. Her er mulighed for at bo, spise, opleve og dyrke livet i fantastiske omgivelser, præget af projektets høje ambitioner. Palm City Family og Golf Resort består af beachhuse med direkte adgang til Palmestranden, familyboliger i 4 udsigtstårne og 34.000 kvadratmeter center med vandland, wellness, shopping og forlystelser. Og golfhuse med udsigt til den nyanlagte 18-hullers golfbane, designet af Colin Montgomery. Følg med, mens vi viser de ambitiøse planer. Lad os begynde ved Palmestranden. Her kommer marina med restaurant og bådfart. Et funhouse for barnlige sjæle, hvor livet aldrig er kedeligt. Skagensbanen, der på få minutter er i Frederikshavn centrum og på en halv time i det kendtes paradis, Skagen. Og ikke mindst de luksuriøse beachhuse i 2 etager med ugenert havudsigt fra den store terrasse. Palm Citys unikke opbygning med beach, family og golf gør, at der aldrig er langt til noget af det, der gør en ferie til en god oplevelse. Det 34.000 kvadratmeter store center er centrum for familiens oplevelser, både hvad angår shopping, daglige indkøb, restaurationer og forlystelser. Her er for eksempel tropisk vandland, 3.000 kvadratmeter mini-mall og tårnrestaurant med flot udsigt over både golfbanen og til Kattegat. I de 4 12-14 etagers tårne, der knejser over Palm City, bliver der ferieboliger til udlejning, også med fantastisk udsigt. Intet ferieparadis uden golf, og banen i Palm City bliver af højeste internationale klasse med svære udfordringer. Det er ingen ringere end legenden Colin Montgomery, der har været arkitekt på Montgomery Course. Til dem, der har lyst til at bo lige ud til golfbanen, er der selvfølgelig golfhuse, der er forskudte kædehuse med høj grad af privatliv. Igen i gåafstand til Kattegat og tæt på både shopping og Palm Citys øvrige oplevelser. Palm City Family og Golf Resort tiltrækker investorer fra hele verden, der gerne vil have en bid af det nye nordjyske ferieparadis. Eventyret er begyndt, og vil du også skrives ind i historien som investor, så kontakt Palm City på 70 21 21 91 eller via palmcity.dk.